Mit navn er Hauke Griller. Jeg er leder af det tyske museum her i Sønderborg, Deutsches Museum Nordschleswig. Og ja, vi fremviser faktisk vores udstilling her til spejderne. Vi har som sagt vores rundvisning, hvor ja, det tager sikkert sådan et team. Og så har vi en skattejagt til spejderne, hvor de kan selv gå på optagelsestur i vores museet og svare på nogle spørgsmål og bare kigge rundt og løse det her i museet. Det tyske myndighed sådan set, altså det begyndte jo med folkeafstemningen i 1920, og ja, så går vi faktisk lidt videre til altså i vores udstilling, om, så fortæller vi om nazismen i det tyske myndighed fra 1933 til 1945, og så sammenbruddet efter krigen 1945, og så opbygningen af det tyske myndighed efter 45 sådan set, op til det. Det er vores, det største træk i vores udstilling. Ja, det er vidt forskelligt. Altså, det er selvfølgelig nogen, som handler om krig eller modsætning mellem dansk og tysk, men så findes der også nogle genstande, nogle helt almindelige genstande fra hverdagsliv af det tyske militær og mellem af det tyske militær. Altså, det er jo oplagt, altså, når der kommer så mange besøgende til Sønderborg, og selve emnet for, altså, det er jo klart, når så mange spejdere kommer på besøg her i Sønderborg, så emnet helt klart grænseland. Og vi har i nærheden, har vi jo Døbe Banke og Sønderborg Slot, som også fortæller rigtig meget historie om, og de er også med til at fortælle grænselands historie, og så er det jo klart, at oplagt, at vi er også med til sådan et stort arrangement. Jeg håber da, at vi får masser af besøgende her. Det er klart, altså det er jo også indtægt sådan set. Men det er også det, vi har sådan lidt problem, at mange ved slet ikke noget om, at der findes en tysk militær her i Sønderland. Og det er selvfølgelig en rigtig god lejlighed at fremvise, eller vise dem, som besøger os, at ja, okay, det findes også, altså det findes et tysk mindretal, og de er stadigvæk levende. Altså det findes jo også på selve pladsen af spejdernes lejr, et grænselandstelt, hvor også det tyske mindretal repræsenterer sig lidt mere aktuelle emner, ikke så meget om historie, men og det er klart, det skal vi være med til. Jeg var stille og roligt, altså vi har jo også til dagligdagen har vi masser af skoleklasser her på besøg, og jeg synes altså, de er interesserede, de synes, det er spændende, hvad vi fremviser her. Jeg synes nu, at de får en rigtig god oplevelse, og de virker i hvert fald sådan, at de er meget interesserede i vores historie her, hvad vi fortæller i vores museet, og også om selve grænselandets historie, altså det synes jeg nu. Og det er selvfølgelig dejligt for os, altså, at de, altså, de kommer ind og kigger rundt og spørger, hvad det er for nogle genstande, hvad det er for nogle genstande. Altså, det virker sådan rigtigt, eller virker som, jeg fornemmer i hvert fald, at de er rigtig interesserede i vores historie.